som så det I skal til at se nu, det er vores hjemtur fra Spanien. Og igen er det ikke mig, der har vlogget ret meget. Jeg har overgivet den sådan, at vi har alle sammen filmet ret meget på vores egne telefoner. Så fordi at når vi sidder i flyet, kan vi simpelthen ikke filme alle vel. Så det I skal se nu, det er forskellige vinkler fra vores hjemtur. Ja, jeg håber I kan lide den og kan bære over med, at det ikke er mig, der vlogger. For som jeg har sagt mange gange, så en vlog er vel en vlog, uanset om der vlogger i den. Altså, og mine veninder, de kunne virkelig godt tænke sig at prøve det der med at vlogge, så jeg synes bare, hvorfor ikke? Lad dem da prøve det. Og de synes også, det var skide sjovt, så hvorfor ikke? Altså, ja. Så det I skal se nu, det er vores hjemtur fra Spanien, og jeg håber, I kunne lide den. Hej hej! Gracias por su atención. Relájense y disfruten del vuelo. Men er det ikke bare sådan noget? Jeg kan sgu ikke den her, det gider jeg ikke. Men jeg har fundet det her. Jeg kan bare drikke noget. Altså, jeg vil måske ikke mærke, at jeg er sådan en se så. Og jeg skal tisse. Jo, de er begge sådan, skal jeg regner. Mine lunger springer ikke ved. Nej. Alright. Oh shit. Skal det gøre det? Ryanair. Hashtag Ryanair. Skal det ikke nu her? Jeg synes, vi har kørt i lang tid nu. Skal det putte? Moja. Nej. Moja. Putte. Hvad er det? Coco taxis for departure, please. Hvor jeg gætter på banken. Jeg var banken for. Okay, nu skal jeg den. Gør det. Det er godt dreje væk i 360. Jeg er banker faktisk. Det er mega hurtigt. Ser du på en gang og græde? Det skal ikke kun én gang, okay? Det skal ikke kun én gang. Det siger vi ikke. Så. Vi er oppe i luften nu. I har nok lige set det i en vlog. Og her er en Mike. Og de har været rigtig god tur. Nogle af vores pindevenner har været lidt irriterende, men sådan er det. Min var rigtig irriterende. Og men vi vil bare gerne sige farvel. Ladies and gentlemen, please continue to observe the fasten seatbelt sign until the captain has switched it off for you. However, for your comfort and on safety, we recommend you keep your seatbelt loosely fastened throughout the flight. For your convenience, you find a reading light, a fresh air vent. Vi er lettet, og så har I flyveren. Ja, vi venter bare lige på, at vognen kommer ned til os. Det bliver lækkert. Ja, og relaxer bare. No stress. Ja, og her ovenfor kan I se nogle af drengene. Luki, og det er Maddie, og bagved sidder Lilje. Det er vores engelsklærer. Skal du sige hej, Maddie? Hej. Skal du sige hej, Luki? Luki, sig lige hej. Det er godt, Felix. Ej, hvor er de søde. Her er Roveda, Thomas og Emilie. Og Emilie har jeg set i en dag. Du har taget en ny ind. Ja. Vi tager en ny ind, ikke? Nej. Vi kan gøre. Vi lige kaster Stefan. Hej, skal du sige hej, Stefan? Stefan, sig hej. Hej. Godt. Og vi vil, og der er rigtig født. Vi laver først igen, når vi har fået tips. Her står greven. Hej, greve. Greve. Vil du sige hej? Vi skal have svingerne på. Hej, piger.
vi er fløjet i cirka 1 time og jeg tror 1,5 time måske. Så er det super. Ja, og vi kigger, og Pernille har købt noget. Vis det, Pernille. Vis det. Ja, her har vi rosaer. Okay. Ja, hun har købt noget for Benefit. Pernille her. Nej, vi skal lige vise bloggen lidt. Vi er lige i gang med at vise det til ens venner. Og det er, ja, hvis I ikke ved, hvad det er, så er det et rejsesæt, og man kan lige se ham bagpå, hvad der er i. Der er Kvalitet, der vinder noget. Ja, det kan vi lide. Yes. Og herovre, så er Emilie. Hun er træt. Men det forstår jeg godt. Jeg er også træt. Wasted level 100, mand. Ja. Ja. Og hvad har vi lavet siden sidst? Ingenting. Spis lidt. Vi giver lige vloggen videre til Mathias, han kan lige snakke lidt. Mathias, snak lige lidt. Du har vloggen nu. Ja, okay, det er jo. Vi sidder her i det her lortefly, ikke? På vej hjem fra Lortespanien. Men der er... Ja, det er fint, hej. Ja, det er godt. Hey. Stefan? Kig. Eller hvor mange penge det har kostet? 27 euro. Pernille. Her har vi lige solnedgangen, som I kan se. Og den er rigtig flot. Ja. Så det er lækkert. Mit Benefit, så vi går på tur med pigerne, fordi de ved ikke, om vi skal købe det. Pernille, hun er den eneste, der tør. Impulskøb? Ja. Gør altid. Det kan Pernille lide. Fordi Pernille sammen. Har du købt det der sæt der? Har du købt det der sæt? Pernille, hun er ved at vågne. Nej, Emilie. Eller vi har Nadia. Det er mega. Og det er mega pænt. Har I filmet solnedgangen?